I denne video tager vi 8.600 km rundt om jorden til Japan. Vores rejse starter i hovedstaden Tokyo. Så er det første punkt her på Japan, rundvisningen, hvor vi er kommet til Meijin-chinku i Shibuya. Meijin-chinku er en af mine yndlingssteder i Tokyo, fordi det er en oase af fredfyldt natur midt i storbyen. Det er blevet tid til at kigge lidt i Shinjuku. Der er flere grunde til, at vi er i Tokyo. Dels skal vi være turister og se alle de seværdigheder, byen har at byde på. Og så skal vi besøge mine bedsteforældre på 88 år, som møder deres oldebarn for første gang. Vi er i zoologisk have for at se pandaerne. I det berømte Sensoji-tempel. Og slutter af i Hamarikyu-haverne. Dagen efter tager vi en tur ud af Tokyo for at se ham her. Vi er kommet til Kamakura. Toget fører mange steder hen i Tokyo. Her til det nye fiskemarked, som er bygget på skraldeøen Toyosu. Det nærliggende Team Lab Planets udstiller moderne digital kunst. Nu er vi endelig kommet til højdepunkten her på turen, Pokémon-butikken. Men det var på tide at forlade Tokyo for at rejse rundt i landet. Så er vi her i Romance Car mod Hakone. Første stop er Hakone Open Air Museum, hvor opfindsomme skulpturer er udstillet i et malerisk landskab. Vi hopper i en varm kilde på hotellet og går rundt i en traditionel klædedragt. Næste morgen tanker vi op på koffein og tager op mod bjergene. Fra Urukudani-dalen er der en fantastisk udsigt til Fuji-bjerget. Efter frokost sejler vi over Ashi-søen og ser det berømte Hakone-tempel. På vej nordpå besøger vi Petit Prince-museet. Vores dreng er ligeglad med udsigten, når han er træt. I Kawaguchiko gør vi holdt for natten, inden turen går videre mod Kyoto. Hvad synes du så om Kyoto? Jamen, jeg glæder mig til at se alle templerne, som jeg allerede næsten kan fornemme. Kiyomizu-dera er mit yndlingstempel i Kyoto. Her tårner den majestætiske trækonstruktion sig op ved foden af grønne bakker. Det er det rene guld. Det er jo op til forventningen. Guldtemplet er et obligatorisk besøg, fuldt af Ryuan-ti med sin zen-stenhave. Dagen slutter i Arashiyama, hvor bambusskoven udgør et populært turistmål. I dag skal vi gå af filosofens sti på vej mod endnu flere templer. Vi udforsker det fotogene Fushimi-Inari-tempel, inden turen går til Nara med fodring af hjorte og besøg hos vores ven Buddha.
dag skal vi i Universal Studios Japan. Oh yeah. Vi besøger Hogsmeade i The Magical Wizarding World of Harry Potter. Og om aftenen står den på stegt kylling i Dotonbori. Efter en hurtig sushi i Shinsekai, tager vi videre sydpå til Koyasan. Okunoin-kirkegården er med sin gådefulde charme i sig selv besøget til Koyasan værd. Diamondporten er indhyllet i sne. Det er en okay udsigt. Efter en kort meditationsseance står den på vegansk munkemad. Og til sidst et varmt bad. Himeji-slottet er blandt de flotteste i Japan. Vi får et wienerbrød fra Andersen-bageriet på vej til den hellige ø Miyajima. Toriporten flyder først på bølgerne, men som dagen går, skaber tidevandet gradvist en passage hen til porten. Atomic Bomb Dome og den nærliggende Peace Memorial Park danner rammerne for en dag, hvor vi tænker på de japanske ofre for 2. verdenskrig. Og så går turen videre til vores endelige destination. Hvad så? Kloverhaverne står skarpt i solskin. Vi slentrer gennem Chinatown og spiser koreansk kylling med smeltet ost. I dag er det rejsedag. Turen tilbage til Tokyo er på 8 timer og byder blandt andet på et gensyn med Fuji-bjerget. I Tokyo tjekker vi ind på et velkendt hotel. Shibuya Sky er storbyens nye udsigtspunkt. Fra en elevator i 230 meters højde ser vi solen gå ned over skyskraberne.